Det må være en eller anden idiot, der kommer ind og tager mig godt. Ej, var det fucking løgn, det der. Kom nu med det. Hvad er det fucking for noget, mand? Kom nu. Kom nu fucking af, mand. Tak. Er du dum en fucking idiot, mand? Tak for hjælp. Er det okay, at jeg lige løber? Det er fordi, der er en, der har taget min gun. Selvom han ikke engang må. Hold kæft, det er en idiot, den. Hallo? Hallo? Kan jeg få min gun igen, eller skal du bare tage den uden grund? Hallo, der er der. Kan jeg få min gun? Ja, hallo? Der er der. Jeg vil godt have min gun tilbage. Du har ikke nogen grund til at tage den, når du ikke har været med i appet. Så ja, du har... Relax, homie. Og sådan bare stå med hænderne op, hvis jeg ikke det. Relax, man. Jeg slap dog af, er du forstået, mand? Ja, du siger, jeg skal droppe alle mine ting, jeg er i gang. Den har jeg ikke, det er ham der. Han tog den fra mig, der lå
Ham der. Han har min deagle. Han har min fucking deagle. Ham der. Jeg værdsætter mit liv. Det er ham, der har den. Det er ham, det er ham med prison ting, der har den. Det er ham der i orange tøj, der har min deagle. Jeg siger det også bare, slap af. Det er ham der lige foran mig, der har deagle. Brian. Ham der foran mig i det orange tøj, det er ham der har min deagle. Og han har cirka 20 max til den. Ja. Det har jeg sgu heller ikke gjort. Ja, det ved jeg sgu godt. Jeg kan se, at Første sted, har du ondt på sidder her? Ej, nej, det kan jeg ikke lide det der. Han har pakket væk, så står man selv med en gun. hvem er de der? Jeg kan ikke finde noget at synge.